På St. Pauls Kirkeplads i Aarhus har Stenholt Glas sin butik og værksted. Vi besøgte indehaveren for at få en snak om hendes arbejde. På trods af det kolde novembervejr, står døren hos glaspuster Rikke Stenholt altid åben. De 2 store gasovne sørger for en høj temperatur i værkstedet året rundt. Der er dage om sommeren, hvor det er så varmt, så man får kvalme. Ovnene bliver op mod 1400 grader varme, så det er vigtigt med masser af vand. Rikke har vendet sig til at have det varmt på arbejdet. Altså, hvis jeg kommer hjem i 20 grader, så skal jeg have den muldende sweater på. Ellers så fryser jeg. Det er jo ret primitive værktøjer, man bruger i virkeligheden, når man laver glas på den måde, jeg gør. De samme værktøjer, som man har brugt de sidste 1000 år. Rikke udfører 3 forskellige slags opgaver. Kunst til gallerier, udsmykningsopgaver til f.eks. kirker og serieproduktion af glas og vaser. Det er ret heldigt, at jeg faktisk har nået at køre på alle 3 heste, for jeg kan lige godt lide alle 3 dele. Fra første dag, der var fuldstændig bidt af det her materiale, som jeg synes er utroligt smukt og udfordrende. I dag laver Rikke holdere til fyrfadslys, som Aarhus Købmandsskole har bestilt. Inspirationen til sine værker finder hun mange forskellige steder. Det er de ting, jeg møder i min hverdag, når jeg følger børn i skole eller tager i Føtex og handler. Det kan også samtidig ske, at der er noget, der går galt i processen, når jeg blæser, og så tænker jeg, gud, det var da egentlig ret fint.